Hej og velkommen til Vejland Academy, din nye platform for træning og uddannelse. Her har vi samlet alt, hvad du har brug for på ét sted. Lad os se nærmere på, hvordan det fungerer. Øverst til højre finder du dine beskeder og noter. Til venstre er hovedmenuen, hvor du nemt kan navigere rundt på platformen. Men lad os starte med startsiden. Den første side, du ser, når du kommer ind på Vejland Academy. Her er dine personlige anbefalinger. Dine kommende træningsevents, som du er tilmeldt, og certifikater for gennemførte træninger og uddannelsesforløb. Her finder du også forslag til lektioner og en oversigt over gennemførte lektioner. Endelig er der kontaktoplysninger, hvis du har spørgsmål, samt kort til dit nærmeste trænings- og uddannelsescenter. I lektioner finder du et selvstudieunivers med forskellige videns- og informationsmaterialer om relevante teknologier eller emner. Her bestemmer du selv, hvornår, hvor og hvor længe du vil lære mere om et emne. Du kan filtrere lektionerne efter specifikke teknologier eller formater for at finde det rigtige indhold. Åbn alle kategorier, tryk på teknologier, vælg de teknologier, der er relevante for dig, klik på Vis resultater. Klik på en valgfri video for at se indholdet. Du kan gemme de lektioner, du finder interessante, så du kan se dem i fremtiden, når det passer dig. Gemte lektioner kan derefter findes i øverste højre hjørne af ikonet, der ligner et bogmærke. Lad os gå videre til træningsevent. Her kan du finde en oversigt over fysiske og online træningsevents. Kommende events er sorteret efter dato. Ved at klikke på et træningsevent kan du få mere detaljerede oplysninger. Her kan du også hurtigt og nemt tilmelde dig events. Vil du finde et bestemt træningsevent eller uddannelsesforløb, så kan du bruge søgefunktionen øverst på siden, eller brug filterfunktionen til at filtrere efter f.eks. fysisk eller online. På den måde kan du hurtigt finde det træningsevent eller uddannelsesforløb, du leder efter. Under Mine Events finder du en oversigt over dine kommende events. Her kan du også annullere din tilmelding, hvis du har brug for det. Lad os gå videre til kategorier. Kategorisektionen sorterer indholdet efter emne. Her finder du kategorierne varmepumpe, styring og connectivity og gaskedel. Hver kategori indeholder både online-indhold og fysiske træningsevents. Øverst finder du Anbefalet til dig. Akademiplatformen tilpasser denne kategori afhængig af de lektioner, træningsevents eller uddannelsesforløb, du tidligere har gennemført. En personlig kategori til dig. Uddannelsesforløb er komplette programmer, der er sammensat af f.eks. lektioner og træningsevents. De hjælper dig med at fokusere på specifikke færdigheder og områder, som du ønsker at udvikle. På Min profil kan du angive, hvilke teknologier du er mest interesseret i. Det hjælper systemet med at give dig bedre træningsanbefalinger. Her finder du også alle de certifikater, du har arbejdet på og gennemført. Du kan nemt downloade et certifikat som en PDF-fil ved at klikke på det. Tak fordi du så denne gennemgang. Du er mere end velkommen til at udforske Vejland Academy på egen hånd.